Hej og hjertelig velkommen til denne video. Jeg hedder Rie Skårhøj, og jeg vil guide dig igennem en cross-yoga-video for dig, som er ny i yoga. Og det kan være, at du har hørt om yoga et eller andet sted fra og tænkt, det lyder meget spændende, det vil jeg gerne prøve. Det kan være, at du har hørt om cross-yoga eller yoga faith, som vi hed tidligere, og tænkt, om det, hvad lige det er for noget. Cross-yoga, det er kristuscentreret yoga, det vil sige, at vi bruger ikke en masse hindu eller buddhistisk filosofi inde på timen. Vi bruger bevægelserne, som er kendt fra moderne bevægelsesyoga. Og yoga, hvad så det? Jamen, det er så rigtig mange ting, men sådan, at vi bruger det i cross-yoga, så er det simpelthen bevægelserne. Det er måske en vejrtrækningstype og enkelte andre sådan, konkrete teknikker. Yoga, det kan være noget, som man tænker, hvad er det lige, det er? Det er sikkert svært, og jeg er ikke så smidig, det er slet ikke noget for mig. Men det er det, fordi alt form for yoga kan bruges til forskellige typer. Og det, som jeg vil vise dig på den her video, det er sådan helt basale bevægelser og stillinger, som man bruger de fleste steder i fitnesscenter, aftenskole osv. Og lige sådan, som hvis du skulle begynde at gå til fodbold eller håndbold eller et eller andet den stil, så er der selvfølgelig noget teknik, der skal læres, før man rigtig sådan kan lige finde ind i det. Og sådan er det også med yoga. Så derfor en lille smagsprøve på, hvad det er, yoga er, hvad det er, det kan. Så join me her. Siddende på en eller anden måde, nu sidder jeg jo sådan her, det er ikke sikkert, du kan sidde sådan, men det er sådan en klassisk måde at sidde på. Lad være med at lave den der lotus, det ser så meget fint ud på mange måder, men det går lidt ud over vores vestlige knæ her, der ikke er vant til at sidde sådan. Så en eller anden behagelig siddende stilling, måske på en stol, hvis du er helt slap i ryg og mave, eller bare har problemer med at sidde sådan her. Så lukker du øjnene, og så starter jeg med at få til at fokusere på vejrtrækningen. Så du har simpelthen lukket øjnene, og kroppen er i et eller andet omfang afslappet. Og du vender dit opmærksomhed på vejrtrækningen. Simpelthen bare observere, hvordan det føles i maven og brystkassen, når du ender og udånder. Rigtig meget yoga starter med at fokusere på vejrtrækningen. Og du sidder også bare med lukkede øjne og lytter lidt med, mens jeg fortæller videre. Så vejrtrækningen er altså meget vigtig i yoga. Og der er en lang historie og tradition omkring det, men det som jeg i hvert fald vælger at fokusere på, det er, at Gud har givet os ånde og liv. Han skabte Adam ved at puste livsånde i ham. Så vejrtrækningen er en gave, du har fået, givet af Gud. Og vejrtrækningen er vigtig, og så er det den dybe vejrtrækning også, når der kommer bevægelser og stillinger, som kan udfordre, som man kan synes kan være intense. Prøv at fokusere på at trække vejret dybt. Og det her, at yoga adskiller sig fra mange andre bevægelsesgenre, fitness og alt muligt andet. I vejrtrækningen er meget central og meget vigtig. Og så vil jeg bede en bøn. Så Gud, tak for muligheden for at bevæge os. Tak for kroppen, du har skabt, så for vejrtrækningen, du giver din livsånde. Tak fordi du også er med, når vi skal lege og bevæge os her på måtten og lære nogle måske nye teknikker. Amen. Kan du åbne øjnene også i cross yoga? Starter vi tit sådan lige med en bøn og vejrtrækning på plads og får os selv landet på måtten. Og så vil det typisk være en lille smule opvarmning, og den tager vi i den mere stående variant, for at den her video ikke bliver alt for lang. Så prøv at stille og roligt og rejse dig op, og så stille dig hen på den forreste, så den tredje del af måtten. Og du vil nok fronte din skærm, så skærmen står her foran dig. Hofte bredde mellem fødderne, så vi samler ikke fødderne, det er svært at holde balancen.
Og så bare det at stå kan være en udfordring for nogle af os. Mange kommer til at overstrække deres knæ, så vi skal have et lille bøj i knæene. Vi skal sørge for at rette rygsøjlen, så vi ikke laver anorumpen, kalder jeg det. Lille spænding i maven. Og så de her skuldre tilbage med dem. Og så kan vi jo starte med at sende hænderne op over hovedet. Samle håndfladerne i sådan det, jeg kalder en bedestilling, og træk hænderne ned foran hjertet. Og det kan vi så gøre i vejrtrækningstempo, så vi indånder og sender armen ud til siden stille og roligt. Lang indånding. Og på udåndingen samler håndfladerne og trækker dem ned foran hjertet. Gør vi et par gange til. Også en klassisk bevægelse, måske bøn i bevægelse. Så er det, at man trækker hænderne ud til siden. Måske beder man om noget kærlighed, eller mod, eller kraft, eller hvad det nu er, man har brug for. Fra Gud ned til tanke, ord og sjæl. Så rolige, langsomme bevægelser. Mange tænker, at yoga det er sådan noget stift noget. Mange lige linjer. Og der er også noget stivhed, kan man sige, noget stræk. Men det er også noget blødhed. Det er i hvert fald vigtigt for mig at få det med. Så herfra skal vi prøve at finde en anden stilling. Bøjer i knæene og sender bag den lille smule bagud. Stolen hedder det. Den kan se ud helt heroppe, eller den kan være helt dernede og hænge af, med din lårmuskler kommunikerer til dig. Så ned og bøjer knæene. Knæ og tær hele samme retning. Det er vigtigt, at ryggen den er ret. Igen, ikke komme til at stride eller runde i ryggen. Så ned et eller andet sted, og så har vi typisk armene løftet. Stolen, det kan jeg næsten se, den hedder. Så stå her. Og det er sådan de stillinger, hvor man får lidt varme i lårmusklerne. Mens vi har løftet arme, så prøver vi på ikke at løfte armene helt op til ørerne, men sende dem lidt ned bag ved skulderbladene. Så det er en stol, man kan stå og hygge sig i. Styrke lårmuskler og rygmuskler. Strækker benene, og så din foroverbøjning. Nu er der rigtig mange, der er stive her på bagsiden af benene, så derfor så vælger man så at bøje lidt i knæene på vejen ned. Eller hovedet slap af, så du ikke står og kigger. Det gør du måske lige til at starte, så du kan se, hvad vi laver. Men så lad hovedet ligesom synke ned, slapper af i nakken. Du må gerne bevæge hovedet, ligesom du siger nej. Og hæng her med hovedet nedad, mærker man trykket fra blodet i hovedet og alle de her ting. Og har du bøjet godt i knæene, så skulle det ikke undre mig, om du kan nå gulvet. Men skulle det være helt umuligt, så har man så sådan nogle blokke typisk. Altså yoga-blokke, det kan så også være vandflasker eller bøger eller noget af den stil, man sætter hænderne på, så man ligesom forlænger armene. Så træder vi fødderne tilbage, så nu bøjer du godt ned i knæene. Og så skal vi have hænderne placeret her på måtten. Træder fødderne tilbage. Og hvor langt de skal tilbage, det skal vi nok lige prøve at vende tilbage til. Men den her stilling, det er en rigtig klassiker. Den hedder hunden nedad. Og det gør den altså, fordi man kigger nedad. Ellers tænker man i hvert fald, hvad er det? Men det er det, der er tanken. Så hænderne frem, vi spreder fingrene godt ud. Jeg kan godt lige have lille fingrene ud på ydersiden af hver kant af måtten. Så skubber jeg ligesom ørerne, kan man sige, ind imellem armene, uden at sende skuldrene op til ørerne. Det kan være, at du bøjer en lille smule i knæene, for at kunne holde ud og stå her. Brug rigtig meget energi på at skubbe væk fra fingrene, og ligesom lægge noget energi at skubbe fingrene væk, og bagdelen opad og skråt bagud. Nu er der rigtig mange, der har lavet yoga i mange år, som ingen problemer har med, fordi jeg hæle ned i måtten, og det ser jo rigtig lækkert ud. Men det er slet ikke sikkert, at dine bagside af benene er langt nok til det. Så derfor bøjer du knæene, og det er bare så fint at stå her. Så den her stilling er tit en stilling, vi kommer forbi, når vi bevæger os både frem og tilbage og så videre. Står man i den længere tid, så kan man godt få lidt ondt i håndledene. Og hvis du har håndledsproblemer, så er alternativet simpelthen at komme ned her. Den hedder så en delfin. Og bare stå på, med albuerne i måtten. Nå, nu har vi stået med hovedet ned noget tid. Så kommer kunsten. Vi skal nemlig se, om vi kan få højre fod frem. Så typisk vil man lave et svingben. Så vi skal simpelthen holde balancen og løfte højre ben lidt op. Det behøver ikke være meget, bare lidt. Og så skal vi have den her fod frem mellem hænderne. Så er man vant til yoga, så ser det sådan måske lidt elegant ud, når man stille og roligt foden frem. Det kræver lidt øvelse. Så det kan være, at det bliver sådan noget med, at du sætter foden ned, og så skubber foden frem med din hånd. Fint, gør bare det. På et tidspunkt gør du det nok gange, så kan du sådan svinge det ind af sig selv. Vi skal finde løberen.
Jeg kigge på min bagerste fod, der er hælen løftet. Jeg prøver at strække mit ben. Er man ikke så god form, så kan man også sætte knæet i måtten. Det vælger jeg så at gøre, ikke gøre lige nu. Vi skal holde balancen. Så det kræver, at vi har hoftebredde mellem fødderne. Så der er altså sådan et stykke her mellem højre og venstre ben. Løfter hænderne op, når man synes, man har fundet balancen. Og så stiller sig op her. Den hedder så på dansk løberen. Trækker vejret. Så det, der sker her, det er, at du får noget styrke i dit lår. Og du strækker så i det her tilfælde venstre hofte bøjer gevaldigt. Brug også noget muskelstyrke på dit bagerste ben. Ja, retter ryggen. Så er der ikke så meget mere at sige her. Du kan stå lidt smallere, og lad være med at komme så dybt ned. Og så igen, jo mere du laver det her, jo større afstand, jo mere energi kan du lægge i det. Hænderne ned på gulvet på hver sin side af foden, og så skal vi se, om vi kan få den her fod skubbet tilbage igen til vores kære hundestræk. Samme ting på den anden side. Venstre ben op, og foden frem på den måde, du nu synes, der fungerer godt. Strækker det bagerste ben, længde i ryggen. Og så skal du prøve at kigge på dit knæ og din ankel. Her er det vigtigt med en lige linje. Vi har nemlig knæ, den sidder der, og ankel lige over hinanden, så vi ikke kommer til at overstrække knæet, eller sådan strække det helt, så er ikke meningen. Knæ og ankel nogenlunde over hinanden, kigger lidt frem, ser om vi kan holde balancen, og løfter os selv op. Når man så står i de her stillinger, så er der rigtig meget, man kan lave med armene og ud til siden, og alt muligt andet. Og det beskæftiger os ikke så meget med lige nu. Trækker vejret. Og i stedet for at vende tilbage til hundestrækket, så skal vi stå frem og stå på måtten. Så hænderne ned på gulvet, så du kan holde balancen. Træder den bagerste fod frem. Og ulla, så er vi faktisk næsten nede i en forbøjen igen. Så ned, bøjet knæ, hvis det er det, du har bedst med. Trækker vejret. Og så trækker vi vejret ind, mens vi sender armen ud, sådan spændt lidt i maven. Løft dig selv op i stående stilling. Hvis du har et lidt lavt blodtryk, så kan det være, at du tænker, wow, jeg skal godt nok få hurtigt op, så sejler alting. Så gør du det bare stille og roligt. Ligesom rygvivel for rygvivel op at stå. Husk de der let bøjet knæ, retter ryggen osv. Lad os lige fokusere igen. Samler hænderne, håndfladen her foran hjertet. Lukker øjnene. Og jeg ved, at der er mange, som tænker, hvis det er kristen yoga, så skal man vel tænke på Gud og Jesus, og man skal bede, mens man laver bevægelserne. Og helt ærligt, så stresser det helt vildt meget, for de bevægelser, vi laver, de er, kan være i hvert fald anstrengende og intense at holde balancen. Det er ikke meningen, at vi skal stå og tænke en masse fromme tanker. Jeg tænker tit, når jeg står her på måtten, at jeg er ind under Guds kærligheds paraply. Så når jeg siger til Gud, tak for bevægelse, tak for vejrtrækningen, må jeg åbne mit krop, sjæl og sind for dig. Så er det, jeg gør her på måtten, også noget, som ærer Gud. Og noget, som hjælper mig til at finde ro, og det er det, bevægelsen kan gøre. Det kan gøre, at jeg kommer fra tankemylder og masser af ting op i mit hoved. Ned i kroppen, mærker, hvor jeg er henne i kroppen, mærker, hvad min krop også fortæller. Den krop, som Gud har givet dig, den kan Gud også tale igennem. Og det er simpelthen meget vigtigt at lytte til den. Når der så er bibelvers og bøn undervejs i sådan en cross-yoga-team, så vil det typisk være i hvile stillinger, altså hvor vi bare slapper af. Og selvfølgelig til sidst også. Klar til de sidste to stillinger. Prøv at se, om du kan lige mærke underlaget under fødderne. Spred tæerne ud så meget, som du nu synes, du kan. Så se, om vi kan holde balancen. Højre ben prøver vi at få fat på her. Løfter det stille og roligt op. For at holde balancen, så skal du finde et eller andet fikspunkt lige foran dig. Det kan selvfølgelig være skærmen, men det kan også være lige foran skærmen. Og lige mærke, hvordan det er her. Så det her, den kan være en yoga-balancestilling. En mere klassisk yoga-balancestilling.
kan være flyveren eller kriger 3, hvor man har armene op over hovedet. Men nu tager vi lige en lidt lettere variant. Send armene ud til siden. Åbner hele brystkassen. Og sender højre fod bagved. Så det kan være her, din flyver er. Stille og roligt, så er der ikke så langt til gulvet, hvis man taber balancen. Jo mere erfaren du bliver af det her, og jo mere din balance bliver trænet, og dermed også bedre, jo mere vandret kan du prøve at se, om du kan få bagsiden af hovedet, ryggen, op til din hæl. Videre herfra, nu er det ikke sikkert, at du har så god balance, at du lige kan holde den her, men vi skal prøve at se, om vi kan lande foden. Så prøv at sætte hænderne ned på gulvet, og land den her løftede fod tilbage på måtten. Kommer en stilling, man formentlig har set mange steder. Kriger 2. Jeg har drejet den bagerste fod ud til højre. Hele foden ned i måtten strækker det her ben. Det forreste igen knæ og ankel over hinanden. Og så skal jeg op og finde en stående stilling, hvor jeg ligesom kigger hen over forreste håndflade. Kommer ned og finder et stræk her på bagsiden af benene, og et stræk her på indersiden af benene. Armene ud i en vandret linje. Så her er der noget, nogle lige linjer. Men jeg prøver stadigvæk at slappe lidt af i mine skuldre. Så står man her og trækker vejret. Jo dybere du går, jo mere intens vil det være. Jo smallere du laver den, jo mindre intens vil det være. Glimrende. Så det kriger 2. Husk, at skuldrene ikke skal sidde på ørerne, men ned på plads. Kommer frem igen, enten du har fingrene på gulvet, eller hvad du nu foretrækker, og står. Jeg vil lige trække vejret en gang. Balancen på modsatte side, så er venstre ben op. Bøjer knæet. Det kan også være, at du allerede her har armene ude. Finder dit fikspunkt, måske en knast på gulvet eller et eller andet. Støvfnuk. Og herfra stille og roligt vender benet bagudad, finder en balance, du prøver at få i dag. Tanken med det her løftede ben er, eller i hvert fald foden er, at hælen peger mod himlen, og tæerne mod gulvet, mod din måtte. Så det er noget af det her, der kræver lidt ekstra balance og udfordrer os. Vi skal lande foden tilbage på måtten. Husk fingrene ned på måtten, hvis det nu er lander der tilbage. Så endnu en gang, kriger 2. Åbner den her bagerste fod op, hvor smalt du nu vil stå, eller hvor dybt du nu skal ned i dag. Jeg har lige brug for at komme lidt dybt ned, så det gør jeg. I hvert fald dybt for mig. Armene ud, man kan altid lige tage og kigge, hvordan det ser ud. Kunsten er at få den bagerste hofte med tilbage på lige linje, og bibeholde knæ og ankel over hinanden. Det her knæ, det vil rigtig gerne falde ind. Så kombinationen af de her stillinger, det er både styrke, men her strækker vi også. Vi styrker vores lår, vi strækker indersiden her af vores bagerste ben. Så der er rigtig meget kombination i sådan nogle her bevægelser. Det er det, der også er rigtig fint for os. Vi skal slutte vores lille video af. Hænder ned på gulvet, tilbage med foden. Så du løfter den bagerste hæl op, så du passer godt på dine ankler. Foden tilbage, hvordan det nu end ser ud. Barnets stilling. Få lidt afstand mellem knæene. Det er altså mere end hoftebredde. Så måske helt derud, for at der er plads til mave og bryst. Og så lader du bagdelen søge ned i retning af din hæle. Og måske hænderne fremad. Jeg elsker at ligge her med håndfladerne opad. Fordi det er for mig sådan en form for både overgivelse og altså tilbedelse eller taknemmelighedsstilling foran Gud. Jeg kommer her med mine tomme hænder. Der er ingenting, jeg kan tilbyde Gud, som får ham til at elske mig mere, end han allerede gør. Der er heller ikke noget, jeg har gjort i min historie, min fortid, hvor led eller grov jeg end har været. Der kan fjerne Guds kærlighed fra mig, når jeg lægger mit liv ned foran Jesu Kristi kors. Beder om tilgivelse og noget. Så tomhændet, skrøbelig, set og elsket, kan du ligge her.
Jeg vil slutte videoen af nu her. Jeg kan måske nævne, at de fleste, ligegyldigt om det er cross yoga eller det er anden form for yoga, typisk slutter af med, at man ligger sig ned på måtten, altså på ryggen i det, der hedder hvilestilling. Så simpelthen bare kommer ned her og slapper af, og det er noget af den stilling, de fleste elsker. Så ned, eller fødderne falder ud på hver sin, sådan til sin side, kan man sige. Tung lille tog kalder det nogle gange. Hænderne ligger eller en afstand fra kroppen med håndfladerne pegende opad, så du ligesom åbner lidt op for de her skulder der. Og så er det her i hvilestilling, at man typisk har meditationer eller bare vejrtrækning og helt ro. Og det vælger jeg altså ikke at tage med her, men det kan være, at du selv gør det nu her, så man slukker videoen og bare ligger derned og trækker vejret lidt. Vidne, at du er Guds elskede barn. Det var en lille forklaring af, hvordan du kan lave lidt yoga. Det kan være, at du ser den her et par gange, og så bliver du mere bekendt med stillingerne, og så har du måske mere mod på at køre nogle af de andre videoer også, som jeg har lavet. Guds fred, og alt godt til dig. Tak for nu.